Er det Toyota? Jeg skal bare lige høre, om det her er en trykfejl. 340.000 for en Yaris Cross. Head-up display, siger du. CVT-gear. Der var jeg vel nok heldig. Læderret. Lædergear den op. Parkeringssensorer. Super fedt, det er der ikke andre biler, der har. Du er ikke færdig, siger du. Det her er den helt nye Toyota Yaris Cross. Yaris Cross, det er jo faktisk det, der i gamle dage hed en Yaris Verso. Kan du huske den? Nej. Yaris Verso fra 1999 var praktisk og... Ja, det var så nok det eneste, den var. Hold da op. Ja. Ikke? Der er sket lidt. Ja, der er sket lidt. Yaris Cross er en forvokset udgave af det normale Yaris, som kom på markedet for et par år siden. 8 cm højere end Yaris. 25 cm længere. Lige så dårlig lyd i dørene. Bedre plads heromme. 8 airbags, trådløs Apple CarPlay, Android Auto og et større bagagerum. Endelig et puslespil med kun to brikker, der også altid er rigeligt til mig. Men det er alt sammen ligegyldigt, fordi den koster det samme som den Skoda Octavia, der står derovre. Som ikke har CVT-gear, som er lavere, som har et endnu større bagagerum. Mega bagagerum. En endnu federe kabine. Og bedre dørlyde. Forklaringen er selvfølgelig, at Yaris'en som udgangspunkt er en minibil. Hvor det her, det er en mellemklassebil, som er bedre bygget, bedre støjisoleret, kører bedre, som er, har en større motor og koster det samme. Det har vi sagt, ikke? Og det er jo ikke fordi, at det her, det er en dårlig bil. Problemet er bare, at Yaris'en er en minibil. Hvor det her, det er en mellemklassebil. Skodaen, eller det kunne også have været en Corolla, er bedre biler. Forklaringen er selvfølgelig, at crossovers er populære modebiler. Og når noget er populært, så bliver det dyrt. Og så er det quiz-tid. Ved du, man finder ud af, om en bil er japansk, hvis du ikke ved det? Nej. Det er metal. Og man udløser herinde. Okay. Så er den japansk. Er det ikke nemt? Vi prøver lige sammen med Skodaen. Der sidder benzindæks i den anden side, fordi det er en europæisk bil. Plastik. Ruster aldrig. Og så er du selvfølgelig forsynet med en sneskraber. Som vi jo alle sammen godt ved, at vi aldrig mere får brug for. Men so be it. Hvis du synes, du står i mørke, ikke? Du får 5 sekunder til at finde det hul, den skal ned i. Jeg kan godt lide, hvordan der er den sødeste lille pil, som man aldrig finder. Små huller i mørke, det dur bare ikke. Heller ikke selvom man er en god elsker. Gasdæmper. Frederik, kan du forklare mig, hvorfor man ikke kan lukke vinduerne, når tændingen er slået fra? Nej, det kan jeg faktisk ikke. Men dumt er det. Skal vi prøve det samme med en Skoda? Genial. Og det har min Skoda fra 2005 også. Den der koster 340, den har det ikke. Og til sidst, tak for lån. Skoda i Brøndby.